Hold da kæft, en flot fyr, ja, hva'? Og grunden til, at jeg er sådan en flot fyr, det er fordi, vi skal faktisk ikke se ham. Der er noget, jeg har spillet mange former for Defuns. Rigtig mange former for Defuns. Og det er det, jeg har været der et par gange, men jeg har aldrig rigtig prøvet det. Og nu tænker jeg, nu prøver vi det altså. Det er et first person Defun. Hvilket betyder, at jeg ser ting i first person. Tror jeg. Eller hvad? Vel. Jamen, jeg er da ikke i first person lige nu. Er jeg blevet skabet? Mix Pro Levels. Det lyder fancy. Okay, så man skal tage lidt... Du skal bare klare 50%. Okay. Men det er da ikke first person, det er. Er det så, når jeg er i gang? Så... Ej, nej, det er mærkeligt, det her. Ej, what? Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Hvad siger emoter? Nå, det må man ikke, fordi det fikser. Okay, okay. Så jeg må ikke emote. Good to know. Okay, så. Okay, det er virkelig svært at vurdere, når man er inde. Det var jeg der. Ej, det er virkelig der. Ej, jeg er god. What? Okay. Vi tager dem lige sikkert. Sådan der. Sådan. At hvad? Åh, nej. Hvad er det, jeg råder ud i? What? Jeg vurderer, hvorhen man ligesom skal bait fra. Ja, det er jo for kort, for der fik jeg ikke hende der med. Der måske. Ja, der var en. Der. Den fik jeg ikke hende der med. Fuck. Ah, panik! Panik, panik, panik! Åh. Oh. Jeg er et beast. Tør jeg det her? Ej, nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Oh my fucking god. Altså, det går jeg over at gemme den her til senere. Fordi det her, det er da godt nok... Det går man bare med at skynde sig tilbage. Altså, det er vildt svært at vurdere, hvor man står henne. Hvilket nok er det største problem. Kæft, det er mærkeligt, det her. Når man er længere nede, end man egentlig er. Altså, det er sådan, jeg er sådan nede at kravle. Men det er jeg bare ikke. Okay, jeg prøver lige et par gange mere. Ellers så tror jeg bare, at vi skipper den. Måske. Jeg ved det ikke lige. Uha, det er ikke nemt. Det kan være, at vi skal vente. Ja, vi kommer tilbage til den her. Jeg skal emote. Og der. Okay, så er vi ud igen. Så kan vi se Jonesy. Flot fyr. Okay, vi skal... traps er der. Okay, så har vi så unlocket dem alle sammen. Okay. Det er kun practice levels. Sliding. Det... Åh, oh, nej. Okay, lad os prøve. Ej, det føles mærkeligt, det her. Okay, okay, okay. Og så er det næste level. Da. Det er faktisk nemmere, skulle jeg sige. Det er faktisk ikke så dumt, det her. Det kan jeg godt lide. Nej, okay. Glem at sige. Glem at sige. Sådan. Ja. Okay. Oh, nej. Are you kidding me? Okay, det kan godt være, det er de her... Ja, det kan godt være, de her pro-levels. Det er ikke lige mig. Ja, fordi specielt dem der, de er der også... Jeg tror mere for mit vedkommende, at det bare er sats, at jeg ikke rammer ind dem der, for jeg kan sgu ikke holde øje med, om jeg rammer dem. Nej, der var ellers så god, den der. Så det er ikke sådan en voldlang bane. Så det er lidt mere tilfældigt, om jeg... Jeg ved... Ja, hvor er timingen hen? Hvornår skal jeg... Okay, hvis vi nu går i gang... Når den lige går forbi. Sådan der. Gør det... Det er jo overhovedet ikke sådan, man skal. Der. Det var altså god. Okay. Nu er god. Okay, så når den er. Der. Cirka. Ja. Okay. Fedt. Okay, så fik vi klaret den faktisk. Kan man så se det herovre? Nej, det kan man ikke se. New... Oh my god. Okay, new jumps.
Med bouncers. Ej, det er altså... What? Det føles... Ej, jeg kan ikke. Okay. Det er simpelthen BHVC at scope på en eller anden måde, men så alligevel ikke, fordi man er bare ikke vant til det her. Så skal jeg derovre. Det er kun level 1. Oh my god, okay. Rammer et eller andet. Det rammer en kant. Jeg kan ikke se, hvor tyk jeg er. Og prøv at tænke at spille... Er der en virtual reality Fortnite, og så spille det af sådan her? Kæft, det kunne være voldsomt. Ja, det kunne jeg godt lide at prøve. Hvis man kunne. Men det kræver lidt, at jeg har noget VR-udstyr. Det har jeg ikke. Og den er igen. Det gør jeg ikke. Åh, vi er sådan. Vi er herovre. Ja. Okay, næsten. Næsten. Vi er den næsten. Åh, jeg overvejer at tage den ud i en. Men det nu skal vi ikke fejle nu. Vi skal ikke fejle nu. Sådan. Advanced... Nå, det er uden bouncers. Okay, det er meget med mig, det her forsøg. Nej, det føles mærkeligt. Ej, nej. Okay. Det kan jeg ikke, det her. Jo. Glem, hvad jeg sagde. Ikke glem, hvad jeg sagde. Fuck, det er svært. Ja. Okay, hvor langt kan jeg løbe her? Det kan ikke rigtig sådan... Så langt der kunne jeg løbe, okay. Oh my god. Det er svært, det her. Okay, hvordan vil jeg gøre... Jeg vil gøre sådan... Sådan der. Okay, ja, okay. Man skal bare bare tænke, at... Man står i third person. Ikke first person. Jeg tror, det er nemmere. Og prøv at lade som om, at jeg lige skal hoppe nu. Nej, okay. Glem det. At level mere end det her. What? Jeg tror, jeg er mere på traps, end jeg tror på det her. Jeg kommer på ingen måde til at få 100% i det her. Det kan jeg lige så godt sige nu. Det kommer ikke til at ske. Fordi det kræver, at jeg skal klare det her. Og et level mere, som er sværere. No way. Ja, det er... Pause med det. Emote. Okay, vi prøver impuls. Det er i mig. Ja. Yeah. Okay. Oh my god. Det ser mærkeligt ud, det her. Nej, jeg troede, man hoppede videre på den. Okay, jeg skal stå på den. Og så... Ja. Åh, kæft, jeg er god. det er mærkeligt. Okay, impuls der. Are you kidding me? Okay, jeg tror jeg skulle derop. Okay. Sådan på én gang. Okay, så skal jeg... jeg skal bruge mere end de her impulser. Jeg tager lige 9. Så er vi godt. Okay, jeg tror nemlig, jeg skal dobbelt impulser her faktisk. Det kan jeg sgu da ikke finde ud af. Det kunne jeg faktisk næsten. Nej, hvor fanden? Jeg kan ikke se, hvor jeg skal lande henne. Når jeg skal lande her? Ja. Okay, så skal jeg herop. Okay, jeg er god til det her. Jeg ved godt, jeg brugte lidt flere, end man skulle, men det er lige meget. Oh my god. Ej, det her, det er jo... Hvorfor skal man lande på sådan en lille ting? Hvad er det for noget? Jeg synes, det er en god idé. Jeg kan ikke rigtig komme... Altså, det føles så mærkeligt. Det er helt vildt. Jeg har en link til koden... link. Koden, det er 28-76-18-94-83-28. Jeg tænker, jeg vil lige sige det, fordi hver eneste gang, jeg spiller de her maps, så er der nogen, skriver, hey, hvad er koden? Og det står altså... Nu kan ikke lige pege mus, men det står oppe. I kan se, nu står der med den sorte baggrund på. Tiny, helt øverst oppe, der står koden om, hvem der har lavet den. Okay. Nej. Okay, den kan jeg godt. Den her. Det er ikke umuligt. Det føles bare virkelig... Altså, man får ondt i hovedet af den nærmest, men det er så, hvad det er. Det er jo så bare noget, jeg må overleve med.
Ja, okay, der skal jeg have meget mindre fart på den der, jeg tror. Og her der er vi good. Og så skal vi, der skal vi mere fart på, end jeg lige regner med. Det gør jeg hver gang. Okay, så vi ender her, og så skal vi meget fart på herovre. Det var for lidt fart. For helvede. Ja, det var for meget også. What? Okay. Det var også meget. Man kan ikke se, hvor ens ben er, så man kan ikke se, når man... Om, ja, hvordan man ligesom skal lande. Okay. Ja, der er også kanten, så. Super. Hvad der kan vi... Åh, hacks! Hacks! Kæmpe hacks! Det er jo ikke fedt. Hvad er bøvs? Det er hacks. Det kan jeg godt lide. Nu kan jeg ikke gøre det mere. Nå, never mind. Det var kort hacks. Hvad er det? Hvad er det, jeg laver? Så kan jeg lige blære mig med impuls tilbage igen. Og så kan vi lige få nogle nye impulses. Det kan vi ikke. Vi skal dø. Okay, super. Men så dør man ikke på den her, tror jeg. Tæller det som døde. 14. Okay, så man kan ikke regne med døde. Det står der ikke. Det er kun, hvis man dør ved traps, for eksempel. Ja, så. Okay, jeg rører altid flank på den her. Det kan jeg simpelthen ikke vurdere, hvor fanden jeg skal kaste den. Det kan jeg heller ikke der, åbenbart. Okay, nu prøver vi sådan at tage sig sammen. Stille og roligt. Ikke noget med at rush igennem det. Hvad når vi lige her? Så tager vi det stille og roligt. Trækker vejret. Tænker over tilværelsen. Huh. Eller hvad man nu gør. Og så. Det er for langt. Pis. Så. Stille og roligt her. Det er for langt igen. Ej, men altså. Jeg tror, vi laver sådan en strategisk cut til, at jeg lige, i hvert fald lige kommer over på det næste der. Så må vi se derefter. Det gør jeg lige nu. Det var det ikke. Ja, cut. Ja, ja da. Okay, okay. Stille og roligt. Nej! Piss! Okay, det er godt. Wait. Det er godt, at jeg gør. Ja, man skal bare lande på den en gang, så kan man godt. Okay, super. Ja da! Kæft, jeg er god til det her. Okay, så er den klaret. Ved du hvad? Hvad betyder det? Og så kunne man et eller andet. Mix Pro Levels. Hvordan gør jeg det? Ej, vi skal lige se. Og så kan man gå der. Ah! Okay, mix... Ah nej, vi prøver lige. Okay. Neo Jumps. Skrotter vi. Det er lort. Traps. Jeg prøver lige en gang mere. Jo, den var ikke... Ah, okay. Ja, lige en gang mere. Fuck. Okay, jeg kom længere, men... Nej. Nej, det er den. Den klarer vi ikke lige. Okay, men vi skal prøve nogle af de andre. Emote. Yep. Okay. Impuls har brød. Parkour. Jo. Why not? Vi kunne også lade være. Ej, oh my god. Det er det. Skal jeg derop? Ej, det føles jo ikke, man kan nå derop over hovedet. Det er virkelig fucked for hovedet, det her. Okay, vi skal i hvert fald klare level 1 af alt, tænker jeg. Og okay, det var level 1. Level 2. Oh my god, hvad fanden... Hvad tænker mapmakeren på her? Og det er måske så galt alligevel. Siger jeg, og sikkert dør nu. Men nej, det gør ikke. Jeg ved ikke, hvor jeg står henne, det der problem. Jeg er bange for at gå for langt tilbage og falde ud over. Okay. First try. Easy, easy, easy. Ekspert, hvor fanden skal man hen? Nej, hvad? Man skal starte på den, eller hvad? Som jeg ikke engang kan komme op på. Ja, glem det. Det. Nej, nu er jeg klar. Nu er jeg klar til Zoe. Parkour. Okay. Hvad er der andet, end jeg skal være sikker på? New jobs, traps. Okay, så jeg mangler... Jeg prøver momentum jumps. Okay. Åh, okay. Det er bare B-hop. Okay. Bare. Men altså... Ja, okay. Njum, njum. Pis. Jo, jeg bare skal være med at synge eller nynne, eller hvad fanden der jeg gør.
Okay, det er svært, det kan jeg lige skal. Og så... Ja, ja, okay, og så... Hop, løb, hop. Ja, okay, super. Oh my god. Det er niveau 2, det her. What? What? Okay, den kan jeg godt klare den her, men det... Jeg tvivler på, at jeg kan klare mere end det her da. Kæft, det er det der voldsomt. Allerede, altså, what, det er langt. Nej, den sidste der, det er altså... What, det er svært. Ja, nej, okay. Vi er i motor, og så går vi videre til... At vi har klaret 72%. Det er også okay. På der mixed pro levels. Hvad skal jeg svømme her? Okay, hvad så skal jeg? Okay, det er sådan en blanding af alt muligt det her, så eller hvad? Når der er tid på, selvfølgelig, ja, selvfølgelig er der tid på. Altså, hvad tænker jeg? Selvfølgelig er det det. Op og ned og op. Åh, oh, fuck. Ikke, please, jeg kan nå det stadigvæk. Åh, ja da. Det var da også kun lige tæt på. Og åkende hop. Okay. Super. Det. What? Dommer. Sådan der. Okay, super. Så er der parkour. Jamen, det er godt, det er en professionel til det her. Det er ikke. Glem os. Jeg skulle da virkelig højt op. Hvordan? Sådan der. Okay. Ej, det er jo... Det kan jeg ikke lide det her. Det er jo... Altså, det er jo virkelig høje hop. Sådan der. Okay, og så... Pis. Nej, hvad sker der? Så der er vi oppe på nummer 3. Vi er på nummer 4. Ja, der, nu er den der. Den er vundet. Easy win. Skal vi derop? Nå, okay, jeg skulle da lige til. Det virker da også umuligt. Ja, ja, ja. Okay, og så... Yes. Det bliver længere og længere, de hop her. Oh, ikke falde ned nu. Nej. Op her. Ja, ja, ja. Ej, jeg lå her. Det var det her, jeg fældede. Ja, ja, ja. Okay. Den er ikke så lang. Okay. Og. Oh. Oh. Ja da. Okay, okay, okay. Åh, oh, nej. Lidt momentum her. Heldigvis kun 4 styks. Og ikke lige så meget som det andet. Nej, så skal man... Åh, oh, nej. Kan jeg stå på den trap, der må dø? Ja da. Og den der også. Han bouncer. Ja, yeah, okay. Okay, man kan level skip. Okay, det kan diskvalificere min speedrun, som ellers er fænomenal, så det ville være en skam, hvis det skete, kan man sige. Nej, oh, wait, når det er fordi, jeg hul, når jeg loftede, det er sådan, Okay, så man skal... Nej, det skulle man ikke. Man skal sådan her. Men det skal man heller ikke. Hvor skal man ramme han lige i midten? Okay. Ja. Nej, hvad? Nej, hvad? Det var sgu da ikke med i practice, det her. Skal man hoppe også? Man skal hoppe... Hvordan hopper man på den? Man hopper bare sådan der, okay. Oh my god, okay. Nej, hvad er det for noget lort, det her? Ja da! Nej, jeg ramte den kant! Okay, de her mixed levels, de er så meget sjove. Dem kan jeg godt lide. Og vi, ja, jeg er fint tilfreds. Vi går ikke tilbage, for jeg er fint tilfreds med de der 72%. Så jeg ramte jeg et eller andet igen. Ja da! Okay, så vi skal... Wait, oh my god. Der kommer til Jonesy.
Jeg ramte, nej, jeg ramte ikke, jeg ramte ikke. Nej, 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 nej. Oh, what? Okay. Og man starter... Okay, så skal man... Hop, og hop, og... Hop, okay. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Rusty, are you joking me? Skal jeg nu sigte os? Wait, de forsvinder. Ah. Så går det rigtig godt. Rigtig godt til at ramme. Og hvor skal jeg skyde den der? Gå væk, gå væk. Nej, jeg ramte ikke. Jeg ramte. Kæft den overhånd. Nej, den kommer igen. Det hjælper ikke. Det er ikke nok. Ah! Åh, oh, oh. Væk. Forsvind. Det kom, nej, så kommer den for tidligt at kaste. Den har jeg ramt mange gange, den der, hvis den ikke er i tvivl. Jeg kan næsten mene den sætning. Okay, så skal vi lige lidt tættere på den her gang. Og så... Overhånd! Oh! Ja da! Den... The final level. Det er løgn. Det er løgn. Min svaghed! Min eneste svaghed! Fordi jeg er så god til alt andet. Der skulle simpelthen være neodioms. Det giver god mening, fordi det er jo et practice. Ej, hvorfor er det det her, der skal slå mig ud? Dommer... Dommer... Ja. Nej. Der må flere derhenne. Kan jeg også nær? Hur! Nej, det kan jeg ikke. Okay. Ja. Ja! To! Nej! Pis! Okay, okay, okay. For John, han er så tyk. Sorry, John, siger du sy- Nej, John. Nej, hvad laver jeg? Nej, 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 nu er du alting galt, jo. Nej, jeg har ikke... Sådan. Ja, ja, vi er en des. Okay, klar, nu har jeg den. I promise. Du er en. Du er to. Du er tre. Ja da! Åh, oh, nej. Jamen, jeg skal hoppe noget, før jeg tror. Så jeg skal hoppe her, for eksempel. Hvor jeg regner med, at jeg skal næsten til væggen, men det skal behøver jeg simpelthen ikke. Okay, nu kan jeg godt. Don't stop believing. Fuck you! Ja da. Og så... jeg rusher alt for mig. Jeg skal bare lige line det op. Stille og roligt. Ingen grund til alt det der panik, jeg er i gang i her. Men nu er jeg heldigvis med en gud til det her. Eller det er jeg ikke, men... Jeg kan da gøre den nogenlunde. Se, okay. Vi er klar nu, andre. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Nu er det den anden vej. Fuck. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Hoha. Det føles godt. Ej, jeg står her. Jeg må ikke bevæge mig. Jeg skal kigge ned og ikke bevæge mig. Jeg bevæger mig. Jeg bevæger mig. Har jeg tabt nu? Jeg bevæger mig. Tillykke! Med... Er det klar, mappet? Det er det, map. Ja! Yeah. What? Ej, kæft, jeg er nice. Lige close. Ja, det er mig. Kæft, en flot fyr. Hvis jeg danser, danser han så... Nej, okay, det kunne også være, det kunne være fedt. Wait. Ej, det var et fedt map. Jeg ved godt, jeg fik ikke klaret alle, sådan hele 100% af det første, men jeg fik klaret 72. Og hvis jeg skulle have klaret noget, så var det nok næste stage af... Hvad hedder den? Den der... Momentum job, hvor man skulle gennem de her døre. Eller trap tunnel, hvis jeg prøvede længe nok. Men ja, tak fordi I er med på den her video. Mega fedt map. Altså, det kunne jeg virkelig, virkelig godt lide det her. Nå, det er ja. Så hvis I vil se mere sådan noget i fremtiden, eller har andre idéer til creative, eller bare challenges i fordrag generelt, så skriv meget gerne ned i kommentarfeltet, det vil jeg kæmpe stor pris på. Og så må bare have en rigtig god dag.
Hej.